Det her er så mig. Morten hedder jeg. På vej hen for at spørge mit livs kærlighed, Maria, om hun vil med mig til gala. Jeg er lidt nervøs. Normalt er jeg ikke lige typen, der inviterer piger ud. Når jeg er derhjemme, spiller jeg for det meste World of Warcraft. Hvis altså, at jeg ikke river den af. Ja, for at være helt ærlig, så skal der jo ikke forfærdeligt meget til at få den op at stå. Som sagt er jeg ret vild med Maria. Ja, og nogle gange så går det helt galt ind i mit hoved. Hey baby. Du ser dejlig ud. Jeg har lyst til at flå alt sammen. Er det den her, du vil have? Men nu skal jeg altså spørge hende, om hun vil være min partner til gallafesten på skolen. Fuck, så har jeg gang i. Nej, det er rigtig fedt. Hej Maria. Hej. Jeg tænker bare på, måske om du vil tage med mig til galla. Du ved, jeg er på fredag. Hvem er det nu lige, du er? Tænkte jeg dog på. Hvordan kunne jeg være så dum at tro, at Maria, den lækreste pige på skolen, ville gå ud med mig? Mit liv er kraftedme med en katastrofe. Jeg gider ikke mere. Hør, Knæk, er det dig, der er ved at tørre sig i toilettet? Du kan godt smule ud og rydde øje efter dig. Jamen far, det er bare fordi, der er noget, jeg gerne vil snakke med dig om. Ikke nu, Knæk. Kan du ikke sidde og læse avisen? Og når du er i gang med toilettet, så kan du tørre opvasken bagefter. Vis nu, hvad du kan. Gå væk! Lad være med det! Lille mide, mand! Lad være med det! Gå væk!